Det er jo gode minutter, så ja, 90 minutter i dag, det er godt for mig, og jeg trænger at spille for at udvikle mig, så det er godt. Tobias, han er på vej opad helt klart, altså han har jo haft en lang, ærgerlig periode med skade, og nu har han været inde i et træningsforløb over lang tid efterhånden, og nu får han også nogle kampe på reserveholdet og spil på det norske U21-landshold her. Så det har været rigtig godt til ham, fordi han har også trænet længe uden at få kamptid. Så derfor så er de her kampe også lige nu her rigtig vigtige for ham, og han synes jeg bliver bedre og bedre. Han er jo rigtig dygtig på bolden. Kan både spille de korte afleveringer og også de lange pasninger. Det gør han godt. Tobias skal være en lille smule mere udfarende også mod bolden, altså når vi ikke har den, også i forhold til sine holdkammerater, vel, måske kunne jeg godt tænke mig lidt mere dirigerende i sådan en kamp som i dag. Så jeg synes egentlig, at der er positive ting i Tobias sådan generelt i det daglige, hvor jeg synes, at han gør fremskridt under træninger, og så synes jeg selvfølgelig også sådan en kamp i dag, at Tobias også bedre i første halvleg end i anden halvleg, og det er selvfølgelig en generel holdting, og det synes jeg også, man kan se i hans præstation. Nej, så klart. Alle spillerne i troppen har lyst til at spille, så jeg sitter og er klar i hver kamp og prøver at vise mig frem så godt som muligt. Så ja. Det er jo igen et spørgsmål om konkurrence på positionen, og vi har jo også andre spillere, som har gjort det rigtig godt, og det er jo altid den afvejelse, det er. Og så bliver det desværre nogle gange også sådan lidt forstærkende, at dem, der spiller meget, de kommer også til hele tiden at være i den rigtige kampform, og så når du har været ude noget tid, og du ikke har spillet så meget, så bliver det svært at komme helt op i den form. Men jeg synes, Tobias han er på vej, og han gør fremskridt, som sagt, i dagligdagen, og på den måde, så bringer han sig jo tættere på at komme i spil til det. Og så er det selvfølgelig den konkurrencesituation, der altid er, ikke, som så må gøre, hvor meget og hvor hurtigt og hvor ofte.